Hej og velkommen til din afsnit af vores podcast. I dag skal vi snakke om indoeuropæisk og hvad der er at gøre med dansk. Det lyder måske lidt tørt, men det er faktisk ret spændende. Det handler om vores sprog og hvor det kommer fra, og hvordan det hænger sammen med andre sprog, som for eksempel dansk, engelsk eller latin. Så hvad er indoeuropæisk? Indoeuropæisk er et ursprog, som blev talt for omkring 5-6.000 år siden. Forskere har ikke fundet det skrevet ned, men de har genskabt det ved at sammenligne forskellige sprog som dansk, engelsk og latin. For eksempel ordet mor på dansk kan man sammenligne med ordet mor på latin, som hedder mater, eller på sanskrit. Sanskrit er et gammelt indisk sprog, hvor det hedder mater på samme måde. Ja, når ordene ligner hinanden på den her måde, tyder det på, at de har fælles ophav. Og det fælles ophav er netop det indoeuropæiske sprog. Hvordan ved vi det? I grammatiknøglen kapitel 5 står der, at man kan bruge lydlove til at forstå, hvordan sprog de udvikler sig. En af de mest kendte lydlove er Grimmes lov. Ja, og den siger, at nogle bogstaver ændrede sig, da sproget gik fra udendoeuropæisk til germansk. Altså den sproggren, som dansk kommer fra. Et godt eksempel er, at bogstavet P blev til F, så det på latin hed pater, blev til father på engelsk, og altså far på dansk. Det viser, at sprogene hænger sammen, men også hvordan de har udviklet sig forskelligt over tid. Ja. Hvad har det med dansk at gøre? Dansk hører til den nordgermanske gren af den indoeuropæiske sprogfamilie. Hvis man ser på det som et stamtræ, så går det sådan nogenlunde sådan her. Så det er urindoeuropæisk, urgermansk, urnordisk, olddansk, middeldansk og så moderne dansk, som vi snakker i dag. Så dansk er altså en fjern efterkommer af det indoeuropæiske sprog. Og selvom dansk bliver meget anderledes i dag, kan man stadig finde små spor fra dengang. Ja, så for eksempel, man kan se de små spor fra indoeuropæisk ved at sige for eksempel bror, træ, nyt. De har altså rødder i latin og sanskrit. Så på dansk hedder bror, og så på latin hedder det fater, og på sanskrit hedder det bakter. Så har vi træ, det hedder så 60 på latin, og træjas på sanskrit. Og så nyt, det synes jeg sammenlignes mest med nyt, novus, nova. Det er ret vildt, at noget så gammelt stadig findes i vores sprog i dag. Ja, det synes jeg virkelig også. Så en kort sagt, indoeuropæisk er et sprog af mange moderne sprog, inklusiv dansk, stammer fra. Og vi kan finde ud af det ved at bruge teorier som den komparative metode fra sprogenes verden og lydlov som Grimms lov fra grammatiknøglen. Det viser, at sproghistorie ikke bare handler om gamle ord, men faktisk handler om noget på vores fælles fortid. Præcis. Tak fordi du lyttede med. Vi håber, du lærte lidt om, hvorfor dansk egentlig er en del af et meget større sprogfamilie. Vi ses!